Jonsson står meget over til sin egen venstre side. Problemet er, om de kan få fart på, og samtidig med at få bolden til at dykke, fordi han vil få meget, meget, meget svært ved at nå over i det korte hjørne, ikke? Han vil sikkert bevæge sig tidligt derovre. Santander smækker den ind! Superkasse for Federico Santander! FC København tager teten i kvartfinalen mod Randers. Og den sydamerikanske sensation, som han er ved at blive, er for alvor i målhumør. Tre mål i træk med fødderne for Santander, der ellers kun kunne lave mål med hovedet og 1-0 til hjemmeholdet. Han brager den jo bare igen, men jeg kan godt forstå, at han er glad. Og muren er, vi snakker om, kan han virkelig løfte den over og få den ned? Det vil være en tutu-opgave. Det gør han ikke. Han sparker hårdt til den. Her. Og udnytter bare, at der er rigtig mange i muren, tager chancen. Og der går den igennem muren. Der under fænger. FCK-spilleren flytter sig naturligvis i muren, og FCK TV bliver præsenteret af Unibet, officiel bettingpartner hos Byens Hold.